Tager du nogen kosttilskud selv? I perioder. Jeg synes jo, det er sjovt, det der med nootropics. Som jo er kosttilskud eller medicinske præparater. Jeg har brugt rigtig meget off-label medicin. Det skal jeg passe på, hvad jeg siger. Fordi det skal påvirke ens evne til at huske og tænke og sådan noget. Det synes jeg er sjovt at rode med. Jeg kan også godt lide svampe og psykedelika og sådan noget. Men svampe, altså sådan psilocybin svampe, altså det er... Men det, jeg synes, det er spændende, det der med, hvordan ting de påvirker ens kognition. Altså i den måde, man tænker på. Ja. Og der er sådan, omkring hele det der, der er også noget med, at hvis man har brain fog, altså hvis man synes, man ikke tænker så godt, så er der nogle typer B-vitaminer, der godt kan hjælpe på det. Men ikke taget i som kosttilskud i pilleform? Jo, så er det sådan. Jo. Det kan man måle? Hvis man har nogle bestemte genetiske varianter, ja. Ja, okay. Interessant. Der er sådan, altså, men desværre, altså, der er også sådan et kæmpestort miljø af folk, der gerne vil være bedre til at tænke. Det, altså, jeg synes, det er sjovt, fordi jeg synes, det er sjovt at rode i maskinrummet. Ja. Altså primært, ikke? Og der er sådan en kæmpestort community omkring det der med nootropics, som ligesom har sådan en forestilling om, at man kan sådan... Det er ligesom at dope hjernen, ikke? Som tror, man kan blive bedre, ikke? Og det er sådan rigtig meget, det er en meget amerikansk ting, og rigtig mange af dem, ligesom, der sover 5 timer hver nat og passer 2 jobs og ikke spiser nok mad og ikke træner, ikke? Ja. Og rigtig mange af dem, altså de jagter jo den der magic bullet, der gør, at de, nu kan de huske alt, og nu kan de blive bedre til at tænke, og sådan, altså, og det findes nok ikke rigtigt. Mm. Altså, fordi nu der er jo meget, meget snak om, undskyld, det er en tangent, men det her med study drugs, altså det her med, at jeg skal læse op til en eksamen, jeg skal holde mig vågen, jeg skal give mig meget stort materiale. Der er jo rigtig mange, der har brugt sådan nogle stoffer, der minder om ritalin, altså amfetamin, derivater. Mm. Og det virker nok også. Altså det virker nok også, at man kan fungere bedre og i længere tid for en periode. Men problemet er jo bare, at der er en regning at betale. Det er et stimulans. Hvis du holder den gående på stimulans og nu i rap, så kommer der en regning, du skal betale. Og det er måske, at for det første skal du måske sove i 2 døgn først. Måske bliver din krop syg stresset, så du går og pisser muskler ud. Og måske har man lige fået en lille smule afhængighed, der lige skal ud af kroppen. Ikke? Ja. Så der er ikke nogen... Altså der er, jeg tror heller ikke... Jeg tror ikke rigtigt på, at det findes. Men jeg synes, det er sjovt at rode med maskinrummet. Ja. Men hvor fred vil jeg have med det? For at komme tilbage til det med frugt og grøntsager. Ikke? Mm. Vi danskere, vi spiser kun halvt så meget, som vi burde. Så der er sådan... DTU Fødevareinstituttet, de laver sådan en opgørelse over danskernes kostvaner, som kommer hver 4. eller 5. år eller sådan noget. Og der måler de sådan, altså både på mikro- og makronæringsstoffer og fødeemner og sådan noget, hvor vi ligger henne. Ikke? Og der er det sådan noget med, at danskerne spiser i gennemsnit ca. 350 gram grøntsager om dagen. Lidt mere for kvinderne og lidt mindre for mændene i gennemsnit. Og det er jo sådan, altså de sundhedseffekter, fordi der er helt, der er indiskutabelt sundhedseffekter knyttet til at spise grøntsager. Og det er jo sådan, at de daller af, så på et eller andet tidspunkt, så flader kurven ud. Så der får man ikke flere sundhedseffekter ud af at spise mere. Og den der kurve, den flader ud sted omkring 600-800 gram om dagen. Mm. Og det er derfor kostrådene er, som de er. Ikke? Tænker du, at altså findes der genveje til at tage de her grøntsager og frugt osv., hvis man ikke er meget til det? Altså, kan du smadre det fuldkommen, hvis du laver en smoothie for eksempel, og findeler grøntsagerne, og findeler frugten og udsætter den for lys og for luft, så den oxiderer, så det sprøjter? Hvad er så kvaliteten på det, tænker du? Det burde være det samme. Altså, der er jo ikke lavet specifik forskning i det, men rigtig mange af de her fytonæringsstoffer, der er jo sådan en balance mellem oxidanter og antioxidanter, som gør den her naturlige iltning, der sker, når fødevaren bliver findelt. Jeg er svært ved at forestille mig, at det er lavet på en måde, så det kommer til at virke dårligere. Altså, det vil simpelthen være dårligt design fra naturens side. Og jeg ved godt, det er et pseudo-argument. Kind of et pseudo-argument. Men det, altså, at blande det burde være fint. Det burde være fint. Men det spørgsmål, der plejer at lukke op i forbindelse med det, det er jo de her greenies, de her greens pulver, ja. Hvor det er fuldstændig tørret. Og det er kraftigt med et godt spørgsmål. Altså, der er ikke rigtig lavet forskning på det endnu, nå. Hvor man ligesom sammenligner det. Altså, men selvfølgelig, så greens, det er bedre, altså, det er bedre at få 300 gram frugt og grønt, og 300, eller hvad det nu svarer til, greens svarer 300 gram frugt og grønt, end kun at få 300 gram frugt og grønt. Men spørgsmålet er, om det er lige så godt, som man får 600 gram frugt. Ja. Og det er da ikke rigtig meget bekendt. Der er ikke nogen, der ved det endnu. Og det var altså noget af det, der beskytter imod, for eksempel, det er mave-tarmkræft. Hvis der er en af de få ting, som jeg er en lille smule bange for at komme til at dø af, det
det er kræft i maven og tarmen. Ja. Fordi det er simpelthen så fucking nitten og smertefuldt, uværdigt og røvsygt, at det vil jeg ikke ønske for min værste. Okay, det vil jeg måske ønske for min værste fjende, men jeg skal i hvert fald ikke have det. Så det er bare, det beskytter mod det, ikke? Og man kan sige, der er jo meget tale om det her med, om der er nogle usundhedseffekter knyttet til at spise nogle typer af kødprodukter. Mm. Specielt det her processerede, det røde, det saltede og sådan noget. Og der tyder det også på, at det at spise mange grøntsager, det måske beskytter måske mod nogle af de skadelige effekter fra de processerede kødprodukter. Ja. Så der er flere grunde til det, ikke? Og den sidste ting, det er så det her med frugter. At når man i kostrådene står der jo 600 gram frugt og grønt, op til halvdelen, det må være frugt. Mm. Og en serving frugt kan være erstattet af et glas juice. Og sådan lidt, når det samtidig med den her kulhydratforskrækkelse, vi lever i, som der jo alt omsager i, og det her med, ligesom, at det er talesat i kostrådene, at grøntsager ligesom er bedre end frugt på en eller anden måde, så er der rigtig mange, der tror, at det er skidt at spise frugt. Altså det smager sødt, så det må være slikagtigt, det er sådan lidt syndigt på en eller anden måde, ikke? Mm. Eller hvad det nu er. Men jeg har stødt på rigtig mange, specielt sådan unge damer, som er bange for at spise frugt, fordi at puha, kulhydrater og det bliver man tyk af og sådan noget. Mm. Og når man kigger på de her sundhedseffekter, der er, både i den observationelle forskning, altså befolkningsstudierne, hvor man kigger på, hvor mange der dør fra sygdomme, så er frugt fuldstændig lige så godt som grøntsager. Fuldstændig. Ja. Altså, det tror de fleste folk, det regner de ikke med. De tænker nok på fiberindholdet, tænker jeg. Ja, men man kan sige, hvis det ser stadig ud til at have den samme effekt på sygdommen, ja, altså på dødsfaldsforekomsten, så... Altså, nu ser du selv frugtjuice, hvad med den her tarvelige frugtjuice, du køber i supermarkedet? Nej, det smager godt. Ja, det smager skide godt. Det er da god til at blande i vodka. Den, du ved, den typisk tarvelige, ja, fra koncentrat, den står ikke på køl. Du får 2-3 liter kæmpe kartoner for 5 kroner. Ja. Og så er der de der røverhistorier om, at det der pulp, det er plastikstykker og alt det her. Hvad med de der rigtig tarvelige? Du kan næsten ikke smage forskel på dem og så noget bonanza, du har blandet op med vand. Det kan vel ikke være sundt? Det er svært at sige. De studier, der er lavet på det der med frugtjuice, de peger sgu lidt i alle retninger. Nogle siger, det er godt, og nogle siger, det er skidt. Ja. Og det kan også godt være, måske, at man kan sagtens forestille sig, at frugtjuice i USA er anderledes end det, der er i Europa eller Danmark. Altså, ja. Hvad for nogle regler er der for, hvordan koncentratet må være lavet og opbevaret, og hvor meget må man søde det, kunstigt søde det ekstra. Og sådan noget. Så det tør jeg simpelthen ikke svare på. Det er svært. Altså, vi kender jo alle sammen den type frugtjuice, appelsinjuice, der er på en morgenmadsbuffet i Spanien, hvor det faktisk er en meget stærk saftevand. Det har aldrig haft noget med appelsinjuice at gøre. På trods af, at de har appelsinerne dernede. Ja. Ja. Men det, jeg formoder ikke, det er den, du snakker om. Det er den rigtige koncentrat i en eller anden form, du køber på kartonerne. Er der andre måder, at jeg vil kunne få mine grøntsager og de sunde effekter fra frugten også, hvis jeg nu ikke kan de grøntsager? Altså, der er jo nogen, der skyr det som pesten. Er der nogen andre genveje end det prøver du snakket om? Jamen, så vil jeg jo sige, så skal man måske også kigge på frugt blandt. Ja. Altså, fordi frugt har simpelthen fået et bad rap uden en grund. Mm. Altså, det som folk kan være bekymret for, når man siger det til dem, det er sådan, tager man ikke på, fordi at der er sukker i og sådan noget, ikke? Og det er jo bare sådan, at grunden til, at frugt er så sødt, det er jo fordi, det indeholder fruktose. Og med fruktose, der får man faktisk dobbelt så meget sødhed næsten per kalorie, som man gør med sukrose, altså det er sukker, ikke? Så man overestimerer nok i virkeligheden, hvor meget energi der er i, på baggrund af, hvor sødt det er. Mm. Fordi fruktosen er så sød i sig selv, ikke? Det er den ene ting. Altså, så er der jo, så kan man sige, frugt generelt har jo kæmpe stort vandindhold. Og det gør, at det som fødevare kommer til at være en gruppe af fødevarer, der ligger meget højt i mæthedsindeks. Så man beder folk om at spise sig mæt i frugt, så når de ikke indtager særlig meget energi, før de bliver mætte, det høje vandindhold. Så de studier, hvor man har de interventionsstudier, hvor man har randomiseret folk, der spiser mere frugt eller ikke spiser mere frugt, og kigger på vægtændringen, der ser man, at et større frugtindtag, det er faktisk forbundet med enten vægttab eller en bevaret vægt. Mm, interessant. Det er ikke en bekymring, der er grund til at have, så at sige. Nå.